er på rejsemessen Ferie for Alle i Herning, og det har vist sig at være en publikumssucces. Utrolig mange mennesker har mødt op, efter at man ikke har lavet masse i 2 år. Vi har i løbet af dagen, der har vi besøgt Corandon, som er et nyt rejsebureau, som vil ind på det danske marked. De stammer oprindeligt fra Holland. Desuden så har vi besøgt Gislev Rejsers stand, og vi har besøgt Apollo Rejsers stand. Og de fortæller om, hvordan de er meget positive og overrasket over den store interesse, der har vist sig for igen at komme ud og rejse. Det er sådan set fælles for dem alle tre. Vi står her på feriemessen Ferie for Alle i Herning, og heldigvis så er der masser af publikum, der er kommet tilbage efter 2 år. Jan Bisgaard, du er kommunikations- og salgschef i Apollo Rejser. Hvordan har I klaret jer igennem i 2 år med covid-19? Altså, det har jo været et spørgsmål om hele tiden at skulle tilpasse sig den her helt nye situation, vi har stået i med, at der nærmest var totalt lukket ned. Og i starten der handlede det jo meget om, at vi skulle i kontakt med alle dem, som havde bestilt rejser hos os, som desværre ikke kunne komme afsted. Og vi skulle lære at håndtere alle de her retningslinjer, som kom, både i forhold til indrejseregler og testregler og rejserestriktioner og alt muligt andet, som man skulle forholde sig til som rejsende på rejsen. Men så vil jeg så også sige, da vi var igennem den situation, så åbnede landene jo op igen, specielt inden for EU, og det gjorde, at vi lige pludselig kunne begynde at gøre det, vi allermest holder af, og det var at sælge rejser igen, og få skabt nogle gode rejser til de destinationer, der var mulige sidste år. Hvordan er det så gået med salget her de sidste 3 måneder, eller måske kun 2 måneder, efter at det nu er begyndt at se positivt ud over alt? Det er gået over al forventning, faktisk. Kigger vi på de salgstal, vi har i år i de første 2 måneder af 2022, sammenlignet med de første 2 måneder af 2020, sådan lige før coronaen ramte os alle i marts måned der, så har vi faktisk solgt bedre, end vi gjorde i den periode dengang. Og det er vi utroligt taknemmelige for, at danskerne igen har det på radaren, at nu skal der bookes en ferierejse. Det er vi rigtig glade for. Har I benyttet lejligheden til at få nogle nye præsentationer med på jeres program? Det har vi. Vi har også brugt tiden under corona på ligesom at sige, hvad kan vi blive bedre til, både internt i forhold til vores systemer. Vi har introduceret nogle nye brugerplatforme i forhold til den måde, folk besøger os på vores hjemmeside. Vi har også introduceret nogle nye produkter, hvor vi kombinerer vores, hvad skal man kalde dem, charterhotellerne med rutefly, så man har mulighed for at lave lidt andre typer rejser i forhold til, hvis man ikke kan være afsted en hel uge eller 14 dage. Men vi har også investeret ret kraftigt i blandt andet nye sportshoteller. Vi er kendt for vores store sportshotel på Fuerteventura, der hedder Plaitas. I år har vi hele 3 sportshoteller i Grækenland fordelt på 3 forskellige steder dernede i Sivota. Og så en helt ny ø, vi får på programmet i år, Limnos, som ikke har været besøgt før af charterturister på den måde, eller skandinaviske turister med ugentlige ankomster og afgang. Det glæder vi os meget til at vise danskerne. Og så selvfølgelig også et sportshotel, som vi åbner på Rodos. Så jeg synes, vi har formået at gøre det sådan, at den her trend, der er, som vi oplever hos rigtig mange, at man vil godt kombinere afslapning med at være aktiv. Jamen, der har vi investeret i de produkter, og så har vi også kigget på koncepthotellerne generelt. Så vi glæder os til at byde velkommen på de her nye steder. Så hvordan ser du situationen på kort sigt? Jeg synes, altså hvis vi kigger os omkring i dag, så er det jo fantastisk at se så mange mennesker. Og jeg må sige, jeg er positivt overrasket. Og vi lever jo af at sende danskerne på ferie. Og det at se så mange her og tale med dem og høre, hvordan de glæder sig til at komme afsted. Nogle har været ude at rejse, mens det har været corona. Andre har slet ikke været ude at rejse. Så jeg tror på, at 2022, altså i år, det bliver et rigtig godt år for os. Det kan godt være, at vi ikke er tilbage på det niveau, vi kender fra før pandemien. Men jeg er sikker på, at i år bliver rigtig godt, og næste år bliver endnu bedre. Så vi har absolut de positive briller på, når vi kigger ud over horisonten. Før corona, der oplevede jo, at mange de fandt selv ud af at bestille deres rejse på nettet, fordi efterhånden så var online bestillinger, det var
blevet mere og mere populær. Men er der sket en ændring i den måde, man bestiller rejser på i dag her efter corona? Det er der. Det oplever vi forstået på den måde, at flere har fået øjnene op for at blive mere bevidste omkring det her værdien, der ligger i at bestille en pakkerejse. At man som forbruger er bedre sikret gennem pakkerejseloven. Og det er klart, at det kan vi, som lever af at sælge pakkerejser, det kan vi mærke. Og vi har også fået det, jeg vil kalde nye kunder i vores regi ind, som ønsker at bestille en rejse nu som pakkerejser, så kan det godt være på sigt, at de vender tilbage til en adfærd, som man så før. Men ja, vi kan helt klart mærke, at værdien, der ligger i en pakkerejse, den er der flere og flere forbrugere, der har taget til sig.